Hvis skærmen er sort på din computer, så skal vi selvfølgelig lige sikre os, at computeren er tændt. Det gør vi ved at sætte strømstikket i. Og tænd på bagsiden. Og sørg for, at der også er tændt på selve kontakten til strømmen. Oplever du problemer med sort skærm, så vær sikker på, at dit skærmkabel sidder i grafikkortet og ikke i bundkortet. Vi skal sørge for, at der er strøm på skærmen. Det kan enten være et stik som det her, som skal sidde hernede. På mange skærme, der ser stikket ud, ligesom det gør til computeren, så skal det selvfølgelig også ind og sidde. De kan godt være lidt genstridige, så nogle gange skal man lige lægge dem godt på plads. Så sikrer vi os, at kablet til skærmen sidder i. Oplever du stadig sort skærm, og du har sikret dig, at kablet det sidder i grafikkortet, skærmen er tændt, jamen så kan det skyldes, at rammen er blevet rystet en lille smule fri under transport. Det kan du sikre dig ved at åbne dit kabinet, skub en lille smule her. Så er jeg helt sikker på, at de sidder helt ned. Sådan der. Jeg holder imod her på kabinettet, så det ikke vælter, mens jeg gør det. Man skal bare finde enderne. Sørg for, at de er trykket helt ned. Hvis der stadig er sort skærm, efter man har sikret sig, at der er tændt på både skærm og computer for strøm, og at man har sikret sig, at stikket fra skærm til computeren den sidder i grafikkortet og ikke i bundkortet, og man har prøvet at trykke de her stykker RAM ordentligt på plads, så kan man afmontere dem, altså simpelthen tage dem ud og så sætte dem i igen. Det gør man selvfølgelig alt sammen, mens computeren er slukket. Og man kan sige, at nu har vi noget vandkøling her, som gør det en lille smule sværere at tage dem her ud. Men man finder altså skoen, der sidder heroppe. Så trykker man på den, trykker man den op, og mens man hiver ud, sådan der, så løsner RAM-blokken sig. Og så kan man altså tage den helt ud. Når man så skal sætte den igen, så skubber man herop, holder igen og hører klikket. Det er en måde, man lige kan sikre sig, at man får taget den ud og får sat den i igen, for at sikre sig, at RAM-blokken den sidder helt rigtigt.